Det var den dag, hvor Thomas frygtede, at prinser på hvide heste var blevet ganske umoderne. Der var engang en stærk og modig prins. En dag var han ude at ride på sin hvide hest, og så kom han jo forbi et slot. Og så hørte han pludselig nogen, der råbte på hjælp. Hjælp, hjælp, den fæle drage har fang... Nej, nej, sådan taler smukke prinsesser slet ikke. Prinsesser har blide og søde stemmer. Hjælp, hjælp, den store dumme drage har fanget mig. Hej, hej, hej. Fjollede unge, du dur ikke som prinsesse. En prinsesse har en stemme som... Nu ved jeg, hvem der kan spille prinsesse. Frida. Der var engang en stærk og meget modig munk, som hed Broder Tim. Og en dag gik han tur ved et slot, hvor der boede en svag og doven prins. Pludselig kom der en stor og farlig drage, som ville spise Broder Tim. Men han var ikke bange, for han havde lært karate af sin mor. Ha! Ho! Hi! Utiming! Mens Tim kæmpede mod dragen, kom Thomas til at kæmpe mod helt andre magter. Frida! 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 Kommer du ud og leger? Shhh! Vær dog stille! Kan du ikke høre det selve, som jeg må spørge? Du skal holde din mund, når selve synger. Jeg elsker ham. Han synger så dejligt. Hvad så? Kommer du og leger, eller hvad? Ja, ja, lige om lidt. Stakkels Thomas. Han måtte indrømme, at han havde tabt kampen. Men så lidt gav Thomas nu ikke op. Selvis, sådan en blæremås. Tror, at han kan synge. Sådan en... Så har Frida vist aldrig hørt mig synge. Jeg kan da synge mindst lige så godt. Tra-la-la-la-la. Yeah, yeah, yeah. Tra-la-la-la-la. Skynd jer. Skynd jer, inden hun kommer. Kom nu. Så skal vi vise Frida, hvordan en rigtig rockstjerne synger. Rockstjerne? Fat på spaderne, drenge. Nu kommer hun. God aften, mine damer og herrer. Det er mig en stor glæde at præsentere TNT. Lige et øjeblik. Jep, så er jeg klar. Mine damer og herrer, TNT. 1, 2, 1, 2, 7, 8, 3. Skru ned. Hvad siger du? Jeg kan ikke høre, for musikken er så høj. Vent lige. Jeg skruer lige ned. Nå, hvad sagde du så? Jeg sagde, at du skulle skrue ned. Det har jeg jo lige gjort.
Tim. Prøv at se. Hun er vild med mig. Jeg tror, hun elsker mig. Åh, mit hjerte hamrer for den tøs. Så ophør med bønne. Skrub af med dig. Nå, Frida. Hvad siger du så? Det lød da bedre end selveste Selvis, hva'? Hallo? Hallo, er du der? Er du der? Er du, hører du efter? Hva? Sagde du noget, om jeg må spørge? Jeg skal lige slukke. Så, nu kan jeg høre. Åh, nej. Har du så slet ikke hørt en pind af sangen? Hvad for en sang, om jeg må spørge? Jeg hører Selvis i min Walkman. Hvad var det egentlig, I lavede før, om jeg må spørge? Nej, altså, det... Hey, jeg kan ikke... Sikke et flot sandslot, de har lavet. Skal vi ikke lege? Så kunne vi lege, at jeg var en prinsesse, der blev holdt fanget af en fæl drage. Nej, en smuk prinsesse. Sådan en taler med en rigtig fin stemme. Og du kan være prinsen på den hvide hest, Thomas. Ham, som kommer og befrier mig. Hvad skal I så være, Tim og Fifi? Jeg vil være den modige munk, bror Tim. Og Fifi, du kan være den væmmelige drage. Der var engang en stærk og modig prins. En dag var han ude og ride på sin hvide hest. Og så kom han forbi et slot, og så hørte han pludselig... Hjælp! Hjælp! Dragen har fanget mig! Hjælp! Der kan du høre, Tim. Sådan taler en rigtig prinsesse. Ja, ja. Kom så, Fifi. Nu kommer dragen. Så kom den modige prins. Jeg skal nok forordne dig, din fæle drage. For jeg vil nemlig have prinsessen. Kom an, dit uhyre. Men lige det samme, så kom bror Tim forbi. Og han var ikke bange for noget. For han havde nemlig lært karate af sin mor. Ho, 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 Timin. Og så gik bror Tim op på slottet for at få prinsessen. Er du mør, munke? Tror du, munke må kysse piger, om jeg må spørge? Og desuden vil prinsesser hellere have prinsen på den hvide hest. Du, Frida, skal vi to ikke lege prins og prinsesse? Jo, jo. Det er jo det, vi gør. Og så red prinsessen og prinsen ud i den hvide verden på prinsens hvide hest. Og de levede lykkeligt til deres dages ende. Ja, det var den dag, da Thomas erfarede, at prinsen på den hvide hest stadigvæk er meget populær.